Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Dockers. Her er en super smart støvle til herrerne, som gerne lige være lidt smarte, når de skal i byen. Det er sort glat skind. Den har elastik her på ydersiden, så den kan rumme, alt afhængig man har en bred fod eller ankel. Lynlås på indersiden, så den er nem at komme i. Og der er også skind indvendig. Støvlen her har en lidt spids snude, men den rummer ellers fint her over bredden og har også en syning her, så det lige sker lidt på støvlen. Nedunder gummisåler hele vejen over. Blød og fleksibel at gå i, og hælen er også en hæl, der giver efter, når man går. Så den vil også egne sig fint som en jobstøvle. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.